Det jeg vil vise jer her, det er lige nogle tips i forhold til det her med også at arbejde rationelt. Altså noget, så man kan få tingene produceret i lidt hurtigere og lidt mere fornuftig måde. Og det jeg vil komme ind på, det er object styles. Og så vil jeg lige vise jer det her med forskellige dokumentstørrelser i det samme dokument. Og så vil jeg vise lidt om hvordan man kan mappe, altså hvordan man kan få ting ind fra Word, hvordan man kan placere tekster fra Word så hurtigt muligt, så man får de styles, som man laver i Word, så man også kan få dem med ind i InDesign, så man kan style mapping hedder det. Hvis vi lige starter med object styles, så ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der arbejder med object styles. Men det er jo lidt det samme som paragraph styles. En måde at knytte et style sheet til nogle elementer. Og det ligger herovre. Hvis jeg har mit advanced workspace, så kommer den frem herover, og I kan se, der er lavet en hel masse i forvejen. Og den fungerer præcis på samme måde som vores paragraph styles, med at man klikker hernede, så får man en ny object style. Og klikker man så på menuen, jamen så kommer man ind, og så kan man simpelthen indstille alt muligt herinde. Og det foregår selvfølgelig også på samme måde som vores paragraph styles. Hvis jeg laver et eller andet, hvis jeg nu laver en kasse, som har en pink fyld og en ramme rundt om, som er blå og som er lidt stor, så vi kan se den, og så har den også en skygge. Det er simpelthen en veldesignet kasse, som jeg gerne vil bruge flere gange. Så kan jeg lave igen, hvis jeg stiger Create New Style, og hvis jeg lige holder alt nede, så får jeg menuen op med det samme. Kalder vi den flot kasse. Så har den selvfølgelig allerede arvet de ting, jeg allerede har sat derude, så jeg ikke skal tage ind til det. Den er pink, og den har en stroke, der er blå, og den har en skygge hernede. Effects for objects, den har en drop shadow. Så har jeg lavet den, og laver jeg så en ny kasse, og siger flot kasse, jamen så får jeg præcis den samme indstilling på den. Og det smarte er, hvis jeg nu har lavet alle de her pink kasser, og min chef kommer og siger, at jeg kan ikke lide pink. Nå for søren, jamen så må jeg jo lave det en anden farve. Hvis det er hans argument, så laver vi de der gule kasser. Så lige trykker preview. Ja, så skulle de gerne blive opdateret. Grunden til, at den har ikke blevet opdateret, det er jo, fordi den har jo ikke fået stylen tilknyttet sig endnu. Jeg kan selvfølgelig lave rigtig mange andre effekter herinde. Alt det, I kan lave ude i jeres kontrolpaneler med. De her ting kan I lave inde i jeres i object-stylen. Jeg kunne gøre noget ved stregen her rundt. Jeg kunne lave den dotted, hvis jeg synes, det var pænt. Det bliver kønnere og kønnere. Jeg kan også gøre noget med runde hjørner, hvis jeg har lyst til det. Sætte nogle rounded corners på. Bliver den endnu kønnere. Og så videre, så videre. Jeg kan gøre en hel masse ting. Der er både text frame, hvis det nu var et tekstfelt. Alle de her indstillinger med kolonner og spacing og så videre er også til at lave. Man kan også lave tekstwrap på det, det vil I se lidt senere, og anchor object og det hele. Så er der effekterne hernede. Det er det her i jeres effektpanel med, at man laver det noget transparent. Transparency, hvis jeg laver noget transparency, det vil sige sætter opaciteten ned her. Jamen, så er de jo transparente. Så lige ser okay til den. Jeg sætter dem ind over hinanden, så kan I lidt bedre se, at der bliver noget transparency. Det der skete her, det var jo så bare, at hele objektet blev faktisk gennemsigtigt. Det kunne godt være, at jeg egentlig kun ville have, at det skulle være fyldet. Så kan I se, så er der hernede effects for objekt. Og skruer jeg lige den her op igen. Hvis jeg nu siger, at det kun skal være mit fyld, så skal jeg bare lige klikke på fill. Og så sætter jeg den ned igen i transparency. Bliver det ikke kønnere af. Så er det måske ikke lige med noget drop shadow, jeg skal have på den her. Men så kan I se, så er det faktisk kun fyldet, der er blevet gennemsigtigt derinde. Så den kan man lege med rigtig meget med, object style. Det kan være rigtig smart, hvis man laver nogle ting, hvis man sidder og sætter noget op, som har en eller anden ensformighed, ligesom når man laver paragraph styles. Jeg bruger det blandt andet også, når jeg laver tutorials, eller sådan nogle opgaver, hvor jeg skal pege ind, så har jeg lavet en object style, der hedder en pil, så hver gang jeg sætter en streg, kalder den pil, så bliver den lyseblå med en pil i, så skal jeg ikke ind hver eneste gang og lave den lyseblå og herover og sætte en pil på den. Så har jeg den. Og det samme med den her cirkel her, det er også en object style, som jeg har lavet, som hedder cirkel.
Og det er ikke fordi, der er særlig mange fancy ting omkring det, men det letter lige arbejdet, når man skal sidde og lave det, og man ikke skal lave de der ekstra klik. Man kan også gøre det, hvis man har meget, hvis man har tekst med meget med billeder med der er tekstwrap på. Så har jeg været inde og slå tekstwrap til herinde. Der var historie, der var en der tekstwrap. Tekstwrap, der skal være 4 mm rundt om. Så det vil sige, at hver gang jeg har en billede i min magasin her, jamen så får den automatisk tekstwrap på 4, når jeg sætter den der. Så skal jeg ikke over i min menu og sige tekstwrap og vælge 4 og sætte den. Så kommer den simpelthen automatisk ind på. Den synes jeg også er meget rar lige at kan bruge i flæng. Man kan også have tekstbokse, som har Paragraph Styles tilknyttet. I kan se, jeg har lavet en tekstboks her med noget, der er både nogle streger, der er en rubrik, der er noget brødtekst, og så er der en pris hernede også. Den har jeg simpelthen sat på hernede, så den kommer på sådan, vupti. Så skulle jeg ikke ind og lave alle de her ting her. Det har jeg gjort, fordi at jeg blandt andet har startet med at lave nogle paragraph styles. Jeg har det er den her tekstboks-kasse, der har jeg en rubrik, jeg har noget brødtekst, og jeg har en pris. Og så bruger jeg den, der hedder next style, fordi jeg ved, efter rubrikken, der skal jeg bruge en brødtekst. Der kommer der brødtekst, når jeg har lavet et enter her, og efter det sidste enter hernede i brødteksten, der skal der være en pris. Så efter min rubrik, der har jeg været op og sige, next style skal være brødteksten. Efter min brødtekst har jeg sagt, next style skal være pris. Og når jeg så laver en object style på det, så jeg får det hele ind på en gang, så har jeg defineret den her inde under paragraph styles, at jeg vil have en paragraph style, der hedder rubrik, og så skal den også sige apply next style. Så det vil sige, når der kommer et enter, så laver den simpelthen en apply. Ja, Nicole, er et spørgsmål? Ja, hvis du nu lavede en helt ny paragraph uden, altså væk fra object styles, og du highlightede første linje og satte den til rubrik, hvordan ved den så, at din next style skal være brødteksten? Er det fordi, du har lavet et hårdt ja, turn? prøv at se her, når jeg skriver noget. Hvis jeg skriver den her tekst her, det er rubrik, teksten, rubrik. Når jeg så trykker enter, okay. Vi kan se, hvis jeg lige viser mine hidden characters her. Jeg har lavet et enter. Linjeskift. Skriver jeg næste gang, så får jeg brødtekst. Laver jeg et linjeskift nu, så får jeg faktisk en pris. Ikke en prins, men en pris. Så der kommer også lige noget next style. Next style er rigtig smart, hvis man selv sidder og skriver sine ting også. Fordi hver gang man laver det enter, så kommer det. Når jeg sidder og laver opgaver, så er det tit, jeg har en overskrift, og så har jeg noget indledning, og så har jeg en eller anden afhandling bagefter. Så den kan man også bruge sin object styles til. Så det er den måde, både next style og object style fungerer. Så det fungerer lidt som samme måde som paragraph styles, at de ligger herinde i et menu, og man definerer dem præcis på samme måde. Og man skal selvfølgelig også ud og klikke på dem og tilknytte dem det, før det bliver til en object style. Så var der lige det her med de her forskellige dokumentstørrelser, eller papirstørrelser inde i samme dokument. Det kan jo være, at man sidder ved at lave en brevlinje, hvis det skulle være, at man skal lave noget brevpapir, og man skal også lave et visitkort. I stedet for at have det på 3 forskellige dokumenter, så kan man faktisk lave det i samme dokument. Hvis man klikker hernede og siger nyt papirstørrelse, nu er jeg på side 2, så er der en lille menu herovre, hvis jeg lige kan få den frem herovre. Den her Page Tool, som ligger over ved alle med vores værktøjer. Så jeg klikker på den, så har jeg markeret min side her. Jeg er på side 2. Så kan jeg gå herop og vælge. Det kunne være, at jeg havde en fast størrelse. Det kunne være, at det skulle være 5. Men jeg kan også gå ind og skrive, hvis jeg nu var et lille visitkort, jeg vil lave. Så vil jeg nok lave det 95 x 55. Jamen, så har jeg det. Så har jeg simpelthen både brevpapiret og visitkortet. Hvis jeg så også skulle lave en eller anden folder i A5, jamen så gør jeg det samme igen. Vælger den, og så går jeg op og siger A5. Så har jeg simpelthen 3 forskellige papirstørrelser i samme dokument. Det kunne også være, at jeg skulle lave
et omslag, hvor der skulle have en flap, som bare sådan lige skulle være kort ind, sådan en side på. Hvis jeg nu lige sætter en side op ved siden af, så jeg lige skal have den her page document til at shuffle. Nu har jeg mit omslag. Lige op på siden her, så I kan se det. Og den her side 2, den vil jeg gerne have lavet til en halv side af den første, fordi det skal være ligesom bare være sådan et lille omslag, sådan en flap der. Jamen så gør jeg det på samme måde, vælger heroppe. Jeg kan også bruge mine piltaster og lige trække. Jeg skal holde alt nede for den, og overhovedet lige vil gøre det, så trækker jeg. Og så kan jeg lige placere min side ved siden af hinanden også. Det er bare at trække over. Så har jeg. Og nu gjorde den det på begge sider, kan I se. Det var jo ikke lige meningen. Så kun have det på den side. Det kan være, det er bedre at gøre det heroppe så. Så nu lige se lige ved den 2. Yes. Den kunne ikke lige helt finde ud af, at det kun var den ene side, når jeg trækker i det, men ellers kan man sagtens bruge. Men så har jeg sådan en lille flap, jeg kan bruge derude. Så det var lige, det her om dokumentstørrelser. Det sidste, jeg lige vil vise jer her omkring Rationel, især når I sidder med tekster. I får sikkert rigtig mange tekster fra Word, og skal sætte ind i jeres magasiner eller flyers eller sådan noget. En let måde at gøre det på, det er ved at gå op og sige place. Find teksten. Nu har jeg den lige liggende der. Hvis man så bare siger åbn og sæt ind, så sker der jo det, at man får sådan nogle grimme Word-formater med ind. Dem skal vi helst undgå. Så især hvis der sker det her, så siger man place. Og så når man har markeret teksten, så skal man lige sige show import option hernede. Siger man åbn her. Så kan man enten vælge at slette alt, hvad der hedder word styling whatsoever. Det kan være en meget god idé, så får man det ind her. Klikker man her, jamen så har jeg bare ren tekst. Og så kan jeg gå ind og sige, at jeg har mine paragraph styles, gå ind og tilknytte det. Jeg kan også gøre noget andet. I kan se, at jeg fik ikke noget word dims med ind. Jeg kan også lige sige style mapping. Place, show import options. Åbne, vi skal lige klikke på den, vi skal åbne. Og går jeg herned og siger preserve styles and formatting from text and tables. Og sætter kryds hernede i custom style mapping. Hernede. Custom style import hedder den style mapping. Klikker på den her. Så får jeg sådan en menu frem, hvor der er en hel masse Microsoft Word styles. De bruger også rigtig meget styling. Det handler selvfølgelig om, at man lige kigger i sit Word-dokument og tænker, hvad er det egentlig for nogle ting, der ligger derinde. Men som oftest den, der hedder normal inde i Word, det vil være det, som jeg vil kalde brød. Min heading 1, det vil jeg kalde en rubrik, og en heading 2, det vil tit være en mellemrubrik. Så er der alle mulige andre, det er slet ikke sikkert, at de bliver brugt inde i Word. Dem kan jeg selvfølgelig også tilknytte noget, men hvis jeg bare lige har den her, så prøv at se, hvad der så sker. Så siger okay, og lige få zoomet ud her. Og sat teksten ind. Whoopsie. Så har jeg fået min rubrik, min mellemrubrik og min brødtekst. Og jeg har jo også fået teksten sat helt ind på alle sider. Så får man hurtigt sat nogle ting ind, hvis man har rigtig meget tekst fra Word, hvis man sidder og arbejder med det. Jeg har selvfølgelig ikke lige udregnet lidt luft og lidt omkring mellemrubrikkerne her, det kan jeg nok se. Ja, er der nogle spørgsmål til det? Lige 3 hurtige ting her. Nej. Yes, men jeg håber, I kan bruge det til et eller andet i hvert fald.